Derby della Capitale, det er lokalkamp i Rom mellem Lazio og Roma, og det er et af de opgør, jeg tror, der bliver rigtig, rigtig spændende den her weekend, for det er ikke bare det her Rom-derby, som jo altid er spændende, Emil, men det er også to hold, som er i rigtig, rigtig god form, spiller rigtig, rigtig godt og ligger i toppen af ligaen. Hvad er det for en kamp, der venter i år? Jamen altså, det her, det er en by, Rom, som lever og ånder for fodbold, og det her derby, der er en mere hadsk stemning end for eksempel Milano-derbyet. Roma scorer, som det passer med for tiden. Vi skal mere end 80 år tilbage for at finde et Roma-hold, der har scoret 33 gange i de første 14 runder, så der er lagt i kakkeloven. Der er lagt i kakkeloven, og så et Lazio-hold, som er rigtig, rigtig gode hjemme. Det er Roma i øvrigt også. Det er på udebane, de sætter deres point til. Nu ved jeg godt, de skal køre så langt, men det er jo trods alt en udebane, og så som sagt et Lazio-hold, som spiller rigtig godt, også især på hjemmebane. Ja, det er godt nok mere end 4 år siden, at Lazio har vundet over Roma i det her derby, men under Simone Inzaghi har de virkelig fået styr på tropperne. De har ikke den samme bredde som Roma, men deres startelver kan sagtens bide skære med Giallo Rossi. Ja. Når man sidder og kigger på formkurverne, så, det har vi lige nævnt her, hvor gode de er, men så taler vi tit om, når der er derby, uanset om det er Italien eller England eller Tyskland, hvor det er henne, at så træder nogle af de her ud af kraft, fordi nu er det altså den her kamp, og især en by som Rom, der ved spillerne godt, hvad der er på spil. Altså, hvad kan vi hægte vores hat, hvis vi skal finde lidt spilværdi her i kampen? Ja, man kan sige, at i de tre af de seneste 4 Rom-derbyer, der er der scoret over 2,5 mål. Så det er faktisk det, jeg ender med at hænge min hat på. Det bliver meget intens og meget hektisk, så der bliver helt sikkert scoret. Der bliver helt sikkert scoret. Jamen, jeg har også haft svært ved at finde et rigtig godt spil, men så synes jeg alligevel, at oddset, fordi jeg tror, at oddset måske forventer en uafgjort og en remis, men jeg synes altså, at et Lazio-hold, som er så stærkt spillende, og der ligger lige omkring de 3 i øjeblikket, det synes jeg er rigtig, rigtig godt betalt for, at de kan vinde denne her kamp. Og velvidende, det er altså et derby med alt det, der hører til. Det bliver i hvert fald et drama her i weekenden. Så Lazio Roma, jeg tror, at hjemmeholdet vinder.